andre kvinder om, hvordan de bedst starter. Hvor vigtigt er det, at man henter rådgivning ind udefra, og hvor tidligt skal man gøre det? Men det skal man gøre helt fra starten. Altså jeg synes jo i bund og grund, der skulle iværksætteri på skoleskemaet. Altså jeg kan bare konstatere, at da jeg selv skulle starte, jeg kommer der fra en akademisk kommunikationsbaggrund, og det er ligesom at starte fuldstændig forfra med noget helt nyt, nogle helt nye skills. Og jeg tror det der med, at vi mangler nogle rollemodeller, og så har vi hele det her, apropos mindset i Danmark med, at det er så sikkert at være lønmodtager også kvad det her velfærdssamfund, og der er noget, der samler os op. Men det er der så ikke, hvis I bliver iværksættere for vi at vide osv. Så jeg synes, i stedet for at fokusere så meget på, hvordan og hvorledes puljen skal hedde, og hvornår, om det skal hedde iværksætterstøtte eller dagpenge, og alle de der ting, som man sådan snakker så meget om, hvad så med sådan bare give nogle bedre rollemodeller og sådan forudsætninger for at få et bedre mindset. Har du selv et eksempel på en rollemodel, som du synes er klar sig? Altså, er kvindelige iværksætter? Jamen, jeg synes sådan en som Christina Hembo med sit urfirma, Christina Design London, har gjort det super godt. Altså er blevet kæmpestor internationalt. Og altså, der er jo sådan to typer af iværksættervirksomheder, kan man sige. Der er de produktorienterede og de serviceorienterede. Og de fleste af dem, der sådan går ud og vækster meget og bliver rigtig store, dem som vi sådan ser eller kender eksempler på, det er jo produktvirksomheder. Og servicevirksomheder er tit sådan lidt svære at gennemskue, fordi vi kan ikke rigtig se, det kan se rigtig fint ud udefra, vi kan ikke rigtig se, hvad de tjener i virkeligheden, men der tror jeg, det gælder meget om at sætte det i system, og man kan jo sige sådan en som Sofia Manning har jo gjort det med sin coachuddannelser, hvor hun får andre ind og underviser, og det kører fuldstændig fast efter en skabelon. Så hun er også, ja, hun har en rigtig god omsætning, så hun er også en af dem, som jeg synes, hvis man skal have sådan en fra begge lejre, hun er sagt, er et rigtig godt eksempel. Og Peter Husted Sylvester, jeg kan godt tænke mig at spørge dig, altså I omsatte sidste år for 35 millioner, og nu regner I med at komme op over